Interpresent tilbyder dig gaver af høj kvalitet i en unik indpakning til standardpriser. Som indehaver Lasse Skov plejer at sige: Interpresents motto er, at kvalitet tager tid. Vi sørger for kvaliteten, og kunden sparer tiden. Interpresent har siden den spæde start i 1999 hjulpet mange med unikke gaver. I dag holder firmaet til i nye lokaler i Østjylland og er omdannet til et solidt aktieselskab, der kan betjene endog meget store firmakunder. Masser af danske virksomheder køber gaver til medarbejdere og kunder hos Interpresent. Det er alt lige fra julegaver og påskehilsner til sommergaver og gaver til samarbejdspartnere. I mere end 10 år har Interpresent opbygget et netværk af leverandører i det meste af verden. For eksempel købes vin, øl og delikatesser typisk hjem direkte fra producenterne i Italien, Frankrig, England og Tyskland. Det betyder, at vi undgår dyre mellemled og kan holde priserne helt i bund. Desuden så bliver gaverne helt unikke, fordi de typisk ikke er at finde i andre danske butikker. Interpresent bliver løbende kontrolleret af Fødevarestyrelsen, så du sikres den højeste kvalitet. Gaverne fra Interpresent har et bredt sortiment af indpakninger i trækasser, flet, kurve, pap, træ osv. Indpakningerne produceres typisk i Asien, i lande som Kina, Vietnam, Taiwan, Indonesien, Indien og Tyrkiet. Interpresent stiller krav om bæredygtighed og godt arbejdsmiljø i produktionen. For eksempel er 3 familier i Indonesien beskæftiget med at producere kasser som den her til Interpresent. Vi genplanter selv træerne, og de 10.000 vis af kasser, vi får hjem, de er indfarvet med en lokal frugtfarve, så det er et naturprodukt. De fleste gaver hos Interpresent bestilles via hjemmesiden. Men er du ude efter gaver med eget design eller specielt indhold, kan du ringe inden for almindelig arbejdstid. Interpresent, goddag.